Kommet lidt flere nu, så det er ikke lige så mange som sidste år, men det ser godt ud, og tak fordi I kom alle sammen. Vi starter med at gå op langs Bjerggade. Vi er blevet kortet lidt ned på vores rute, på grund af at der er dyreskue, så der skal være plads til alle og med hensyn til trafik osv. Og vi kommer nok til at lave et samlingspunkt ved nogle af krydsene, vi krydser over, i forhold til at der skal gå lidt tjep. Og så et samlingspunkt nede omkring ved Lidl, så vi er sikre på, at der ikke er nogen, at paraden ikke er blevet opdelt. Men vi går op langs her med Bjerggade over gågaden, ned for enden af gågaden, hele vejen ned til Sønderport, den vej over, ned af Langebro ved Lidl, og så ned ved Tøndervej, og derfra Tøndervej om til Dronning Margrethes Vej, hvor vi slutter af ved arenaen. Og ved arenaen, det er udenfor på en sportsplads, hvor vi fortsætter med at høre god musik, og der er mulighed for salg af salg af drikkevarer og en sandwich, tænker jeg der. Så jeg går om foran her, og så går jeg forrest med den første soundbox, og så følger I bare lidt trop efterhånden. Så. Ja. Der er masser af mulighed for at hente flag, hvis I mangler flag. Bare gå hen til den store vogn her med de to højtaler på, den står lige foran mig. Så håber I alle sammen har en god dag. Tak for det.